Nå, hvad laver I her, Peter? Jamen, vi er ude på noget af Københavns forladte baneterræn for at afprøve en skinnecykel, som vi har lånt. Det går sådan set meget godt. Vi pløjer gennem buske og grene og så videre. Så ja. Hvem skal vi mødes med senere? Der skal vi mødes med Allan Mylius, som er byhistoriker fra København, og han vil fortælle os en hel del om de gamle jernbanerester, der er i København, som vi vil se mere på i løbet af uddannelsen. Stopbommen her og jernbanesporene her ved kajen er jo nogle af de sidste minder fra den gang, da Sydhavnen herude eksploderede som Københavns nye erhvervsområde. Selve området, Kongens Enghave herude, navnet går tilbage til, at kongen havde haft en enghave herude, men den blev ødelagt under svenske krigen i 1658-60. Og det var egentlig en del af Hvidovre Kommune. Men i 1901, der bliver både Valby og Hvidovre en del af København. Og oprindeligt gik kysten jo faktisk helt oppe ved Sønder Boulevard. Og det vil sige, at alt det herude, det var egentlig åben vand. Men blandt andet herude, der etablerer man Frederiksholms teglværk, som jo har sine store mærvelgrave. Og de her mærvelgrave, meget bliver kastet af, så der opstår en masse opfyldninger herude. Og da det var i udkanten af kommunen, ja, så er det så i området herude, at man både i 1920 anlægger det nye Ørstedsværk, og herover den gamle, nu i dag fredede parkhusbygning fra 1929. Og dengang, der var jernbanen jo måden, man transporterede alt på. Vi skal jo tænke på, at bilerne egentlig først for alvor kommer til et stykke op i 1900-tallet. Og jernbanen var kommet i 1847, havde kørt på en dæmning, den nuværende Sønder Boulevard. Og det gjorde jo altså så også, at dengang enhver erhvervsvirksomhed fik lagt sidespor ud, så der var et togdrift alle vegne, og man placerede sig på en måde, så man derved kunne få kontakt til verden, få både transporteret sine råvarer til og råvarer fra. Men jernbanesporene, de har jo krydset rundt i de her erhvervsområder herude, så damptogene har futtet rundt og både blevet losset og ladet, så det har været et meget, meget livligt jernbaneområde. Og heroppe havde vi det store nye rangerterræn ved Hovedbanegården, så det er derfra alle sporene, de ligesom er flettet ud, så man kunne komme i kontakt med hele Europa og få sine varer til og fra netop området herude, hvor jernbanesporene hernede, der jo snart bliver til en havnestad herude i Enghave Brygge, så tingene ændrer sig, men endnu er der lidt synlige spor tilbage. Hele vejen ud langs med den nysatte kaj her, hvor man jo også uddyber havnen, ja, der får man jo så jernbanespor, så man herinde i området kan have oplagspladser til både kul og koks, og i virkeligheden også lige så meget til sand og grus og alle de andre byggematerialer, der skal til. Så det bliver et enormt stort oplagsområde. Selve oplagspladsen var der ikke det store behov for. FDB, de bygger jo deres kæmpe store industriejendom hernede, det var Anker Jørgensen, han var fællestillidsmand. Og så kommer der en togforbindelse over fra Banegården, Hovedbanegården på den anden side, oprindeligt over den gamle lange bro. Og så kunne man så køre hele vejen ud langs med skinnerne her, og man kunne, da Amagerbanen kommer i 1907, så svinge ind her også, og ud over Fælleden og helt ud til Dragør. Så der var et livligt jernbaneliv her på området. Men efterhånden, da vi kommer op i tiden og bebyggelsen den vokser frem, ja, så er der ikke det samme behov mere. Skibstrafikken bliver containertrafik. Der er ikke brug for al den her jernbanetransport mere. Men helt op stadigvæk i slutningen af 90'erne kørte der altså stadigvæk tog i områderne hernede, indtil man så får anlagt havneparken. Og i dag, ja, der har man bevaret skinnerne hernede, som man kan se, og der står der også en gammel udrangeret DSB-vogn til minde om, da det hernede var et meget, meget aktivt jernbaneterræn i forbindelse med de store oplagspladser og den meget aktivitet, der var på den her side af Langebro, ude i den her del af Sydhavnen. I slutningen af
1800-tallet, der blev Københavns Havn pludselig udsat for en voldsom konkurrence, da man nede i Tyskland gravede Das Kaiser Wilhelms Kanal, hvilket i virkeligheden vil sige, det der er Kielerkanalen. Og det betyder, at Hamborgs store frihavn blev en kraftig konkurrent for Københavns Havn. Derfor beslutter man sig så til fra 1889 at anlægge Københavns Frihavn. Og det er et opfyldningsarbejde, der ville noget. Man flytter kysten op fra den daværende strandpromenade, det er nu Strandboulevarden, og 4 kilometer ud i vandet. Og i forbindelse med denne havn bliver der også lavet et enormt jernbanenet. Man skærer store dele af yderdelene for kastellet bliver skåret af, og så får man jo altså hele det her jernbaneterræn, der kommer til at løbe hele vejen op igennem terrænet her, og hele vejen op til Østerport station. Men nogle af de gamle spor, de løber her stadigvæk, og der er bomme, men meget trafik er der ikke på dem, man også skal se på de rustne skinner. Men ikke desto mindre, så har vi her altså hernede ved Frihavnen stadigvæk glimt af det gamle store rangerer- og transportterræn i forbindelse med anlæggelsen af Frihavnen.